Spring 2 slag over, Frederik. Det er okay, jeg skal den bare regler. Så. Det er lidt forvirrende. Hvem spiller vi imod? Claus, han krukker den væk, og så skal hun vinde 2 slag. Jamen, jeg har ikke slået i 9 uger. Møller har altså ikke slået i 100 år. Nej. Det er fordi, at Ole Munk, han kører helt sit eget spil. Jeg spiller i landet der. Jeg spiller efter Claus Hansen. Så er ham, der Er det Claus Hansen, du? Du står deroppe og spiller dit eget spil. Så skyd. Nej, men det må jo være din tur på et tidspunkt. Nej, det er, jeg mener, et eller andet sted. Efter I drop. Så er vi kommet ind. Nej. Nej. Så før du har skudt 2 gange. Nej, jeg har ikke skudt 2 gange. Det passer. I springer over nu. Så skyder du. Det passer. Vi kigger igen, Claus. Alle sammen. Ej, bror, nu kan I ikke snakke om noget. Har I ikke en anden ved at strikke et eller andet, I snakker om? Nej. Hvorfor det?